Ja, nu er jeg i Odsherred og løber. Min bil, den er ved at få nye dæk på. I mellemtiden så løber jeg en lille tur ned til Solvognens fundsted i Trundholm Mose. Først skal jeg lige hjem på sådan noget kedelig asfaltvej. Men hov, det er jo fin asfalt. Hallo. Så laver vi lige en kend i barfod her. For de små pusser. På den er solen opvarmet asfalt. Jubi! Hej Pro. Hej Pro. Hej. Er det? Hvad? Er det? Ja. Ja, yeah, hej. Hvad er det? Hvad er det? Hvad? Sig hej til Anne-Grethe. Hej Anne-Grethe. Hej Anne-Grethe. Hej. Og hej med jer. We don't need no stinking shoes. Oops. Until now. Det er altså rare at løbe hjem her. Ja, det er her. Det er rigtig dejligt område, Trundholm Mose begynder. Ej, hvor har han gjort. Han har været flittig. Her har vi Lars Tønskids mark. Nypløjet og klar og hele. Ej, hvor er den fin. Så kan vi sætte de GoPro på, og så kan vi flyve op og se, om vi får en video med. Hvis der er noget, der lyster. Ja, det kunne da være meget sjovt. Ja, det er godt. Så skal vi... Bare sådan der, den nemmeste. Yes. Og så er den til. Så vil jeg være der. Men her har vi så indgangen til det her område. Og jeg fandt ud af, at det er ikke sådan noget skibsjern, det er faktisk noget stål, der skal antage den her ruste farve. Det er sådan en beskyttende lag uden på sig selv. En slags stålhud. Og så er vi kommet til hovedmotivet her. Så man forestiller sig, at der har været en procession, der har holdt en eller anden en afguds eller en gudedyrkelses procession. Og så går de der, så går ham der overmanden med det, man forestiller sig, var den der solvogn. Og så er der nogle damer, der hopper og springer foran og slår baglæns flikflak, og jeg ved ikke, hvad det hedder. Ja. Og her kommer ham der manden så og lægger den ned i mosen. En slags offring til solen. Det var jo deres skud, for vi er orienteret. Og der, hvor de lagde den ned, er markeret her. Ude lige præcis ved den der sten. Senere hen har man så fundet småstykker
der hvor der er sat små jernstænger ned, histen og pisten. Men her er selve fundstedet. Så skal jeg tilbage til bilen, som forhåbentlig har fundet eller fået nyt dæk på. Yes! Jeg kan altså godt lide Bellis. De er så søde. Skal lige nyde de nye. Nyde de nye fine Michelin-dæk. Her har vi dem. Yes! That's the way to do it.